Hey, hey. Så, hvordan går det? Stille og roligt. Så bare hygger. Så bare hygger. Det er fair nok. Det gør jeg sgu også. Hvad er det? Altså, hvad laver du sådan normalt, bare til hverdag? Jeg har sgu fået arbejde i en børnehave. Arbejde i en børnehave? Ja, ingen uddannelse eller noget. Det er bare Fedt. livet, forstår du? Ja, jeg forstår det sgu godt. Så bare gamer og hygger lidt. Ja, det er fedt, det er fedt jo. Men jeg var heldig, at jeg kunne lige hurtigt få tilladelse til lige hurtigt mute mig selv i det møde, jeg skulle til. Men i hvert fald, altså, fordi du har jo snakket lidt om det her med, at du også selv sidder lidt og trader og så videre, ikke? Ja, altså Bob, ikke? Ja, Altså, sådan. jeg ved det med, jeg har jo short, jeg har jo dampik. Ja, ja. Jeg har dampik, så jeg får tør at koncentrere mig. Men hvad hedder det? Jeg er faktisk medlem af Crypto Academy, hvis du kender det. Ja, sådan lidt, men Har du hørt om det før? ja, nej, ikke på den måde. Altså, jeg ved ikke, altså, man kan jo gætte fra navnet, hvad det handler om, ikke? Ja, de er også normalt trading, men altså, du ved, det er fucking nice, og det er ret begyndervenligt og sådan noget. Ja, selvfølgelig. Jeg har set den videoen endnu. Ja, Og så har jeg fået tilbudt en plads i, hvis du ved du hvad bi er? bige? Nej, faktisk ikke. Det er fuldt, jeg tror måske du ved hvad det er. Ved du hvem Zacharias Kolle og Ruben og sådan noget her? TikTok. Ja, jeg har hørt lidt om det, men altså, ikke så meget, kan man sige, vel? Nej, de er Men i hvert fald medlem af bi, det er DK's største community inden for trading. ja, Og så det der, jeg ved ikke, er det NBA du er en del af eller hvad? ja, jeg er med i NBA. Ja, Fordi det var også lidt, det var derfor, jeg selvfølgelig ringer nu, ikke? Fordi altså det her, det jeg er med i det her NBA, det er jo det her, i hvert fald for det første en masse fede folk, som der er virkelig succesfulde i livet, og de lærer, præcis og så videre. ja, er virkelig ambitiøse og sådan noget, og virkelig venlige at snakke med, og det er sådan et virkelig godt fællesskab, man kommer ind i. Og det er jo, ja, altså det er også, jeg har mødt nogle af dem fra mit hold sådan flere gange, ikke? Og det er jo, altså det var fantastisk. Jeg kan lide det hver gang, da jeg snakker med dem. Hvor lang tid har du været en del af det? Undskyld, hvad sagde du? Hvor lang tid har du været en del af det? Jeg har dog kun været en del af det i 2 uger, så det er ikke så lang tid. Ja, okay, stadigvæk. Men altså det er jo stadig, Er du startet på en demo-account eller hvad? ja, jeg er på demo-account lige nu, bare for at altså, lære tingene lidt bedre at kende selvfølgelig, ikke? Det er jo også det, de professionelle siger, man skal starte med. Ja, selvfølgelig. Men Og altså, der er også strategierne og så videre. ja, præcis. Bare lige for at få dem helt ind i knolden, før man begynder at trade med rigtige penge, jo. Det vil være dumt, kan man sige. Det Altså, kommer jeg også til ved, jeg ved ikke om du kender Fred Trading. Nej, jeg skulle miste $100 på det, fordi jeg ikke er så koncentreret mig nok. Det er også ikke så godt. ja, præcis. Det er også derfor, man skal sidde og køre det på demo-trading i stedet for. Ja. Men i hvert fald det her, Det var sådan noget copy trading, altså han vandt hans trades, men jeg nåede ikke, jeg var fucking uheldig, du ved, jeg kopierede ikke alle trades ind. nå, ja, okay, det er så heldigt. Jeg tog de trades, hvor jeg Ja. tabte. Det var bare fucking røvhul. Nå, ja, sådan er det jo en gang imellem, kan man sige, ikke? Men i hvert fald det vi laver, det er jo selvfølgelig, der er en masse professionelle sådan multimillionærer, som der folk dem, og bare tænker, sådan, det vil jeg fandme godt klare om 5-10 år, ikke? Og de laver alle mulige videoer til os, de sidder og livestreamer, og så viser de, hvad de gør, og de svarer alle mulige spørgsmål, så der vi bliver klogere på det, og får det nemmere ved at selv klare den her finansielle frihed, som der vi arbejder os hen imod, ikke? Ja. Så altså, det er jo, altså, ja, det er jo, jeg tænker alle sammen strøm, det er jo også det, altså, Det som jeg står med lige nu, hvis jeg skal vide med det der community der, det er B eller hvad hedder det, NBA, fordi jeg ved, B, de har fået sådan AI but der er basically trader for en. Altså de Ja. kopierer lidt, altså hvad de professionelle traders, de gør. ja, men Altså, de det, kopierer altså det har IAM nemlig også, de har også sådan en bot, som der analyserer markedet inden for USD og guld, og så siger den bare, hvad man skal lægge sin trades ind på. det er, jamen, det Så er, det- hvad hedder det, Sage Master, hvis du kender det, ved du det? Nej, dog ikke. Nej, det skulle vist være ret hæftigt. Ja, det er sådan, selvfølgelig. Hvor meget var det koster at blive medlem af
Ja, altså det koster, lige nu er der faktisk en, jeg mener $50 rabat, men, så det koster 230 skulle jeg mene, lige for sådan første måned. Og hvor meget koster det ellers? Er det månedligt beløb? Ja, det er sådan en månedlig, ligesom Spotify, sådan en månedlig beløb, men det er, vi har sådan et møde i morgen, hvor der er alle mulige, sådan alle de her spørgsmål, som du sidder med lige nu, det er dem, som der bliver svaret. Det er en, som der ved meget mere om det, end mig gør. Det er min mentor. Eller en af mine mentor, han er Hvad er sådan din mentor hedder? Det kan nemlig godt være, jeg har snakket med ham før. ham, der kommer til at holde mødet, er en, der hedder Emil Farol. Okay, ham kender jeg ikke. Nej, men han er sindssyg til det her. Altså, det, i hvert fald, vi har et møde her i morgen, jeg mener det er klokken 19, som jeg helt klart vil anbefale, at du tager med til. Så er du bare lige... Det er tid i morgen. Jeg har fået sådan lidt halvkærs på, at jeg skal sammen i morgen. Du har ikke tid i morgen? Nå, okay. Så kan vi sagtens sætte et call op, bare mig, dig og ham. Hvis du er med til det. Bare på et andet tidspunkt, så kan du også stille spørgsmål direkte til ham. Jo, det er jo også... Det vil også passe meget godt. Det kan sagtens være, men hvor meget det koster i måneden, fordi du ved, jeg skal lige tjekke prisen i forhold til der bil der, fordi det er one-time payment. Så 12 løg, tror jeg, der er. Ja, men altså... Det er... Jeg mener, det er $240 om måneden. Holy smokes, man. Ja, jeg ved ikke, at det er en hæftig pris, kan man sige nu, ikke? Men for eksempel, altså, det er jo en pris, det er værd, hvis der man bliver... Det er jo at investere i sig selv. Ja, præcis, det er jo en god investering, altså man kan ligesom sige, altså den computer, du sidder ved, eller gætter jeg på, at du gør, den er jo meget mere værd, ikke? Og det tøj, du har på, og sko og alt det der, altså det er jo andre former for investeringer i sig selv, så man kan lige så godt bare investere i sin hjerne også. Præcis. Ja, men altså, jeg tænker, hvis jeg kan få sat et møde op med ham med mentoren, som der skal holde mødet i morgen, imellem os to og ham, og så vil vi lige bare finde et tidspunkt, at det matcher for os alle tre. Det er fint, Jørgen. Adios. Er det fint? Yes, vi ses du. Det var ikke helt så god.